Så dejligt efterårsvejr her. Vi har 1, 2, 3 rækker, der går ned og hele vejen derned til. Og de med spinat. Så har vi en række her, går hele vejen ned. Det er bok choy. Så har vi en række, der starter her fra løgene, og det er spidskål. Og så har vi det her, det er også spidskål, der kører her. Og så har vi bok choy igen i den yderste her. Og i den, hvor der tidligere var ærter, der har vi også spinat. Spinat var der virkelig mange frø i. Så det hedder bok choy, spidskål, spinat, bok choy, spinat, ikke? Nej, spidskål, bok choy. Og så har vi så her, der har vi spinat, spinat, spinat og spinat.